Velkommen til Strasbourg og en uge, hvor man tydeligt mærker, at selvom alle taler om valg og valgkamp, ja, så er der stadig masser af lovgivning, som mangler at komme igennem hernede. Trofaste seere af Lykkegaard TV vil vide, at jeg i snart 2 år har ledet arbejdet med at forbedre forholdene for de handicappede, når det handler om tilgængelighed. Og nu sker der for alvor noget. Østrigerne er nemlig blevet formandskab. Her hilser jeg på ministerrådets forhandler, Thomas Oberreiter hedder han, og kommissionens forhandler, han hedder Jos Korte. Han havde taget sin kommissær, Marianne Theisen, med. Det er et tegn på, at der nu skal lukkes en aftale. Som chefforhandler er det mit ansvar at søge muligheden nu, men det er stadig ikke nemt. De 2 sidste knaster er tilgængelighed i bygninger og offentlige udbud. Ja, vi er 80% af vejen nu, og alle 3 parter vil rigtig gerne have en succes her. I sidste ende bliver det et spørgsmål om, hvor langt medlemslandene er parat til at gå. Det samme kan man sige om bilforurening. I denne uge stemte vi i parlamentet for at reducere bilers CO2-udledning med 40% inden 2030. I næste uge indledes så forhandlingerne med medlemslandene i rådet. Lande med en stor bilindustri, først og fremmest Tyskland, tøver. Mens vi i Danmark går forrest med den grønne ambition. Om 12 år, om kun 12 år, vil vi lukke for salget af nye diesel- og benzinbiler. 5 år senere, altså om 17 år, skal hver eneste nye bil i Danmark være en elbil eller en anden form for nuludledningsbil. Ja, den grønne dagsorden bare vokser og vokser. I erkendelse af, at transport er den største synder, når det handler om CO2-udledning. Og lige nu er vi meget langt fra Paris-aftalens målsætninger. Der skal ske noget nu. Og her spiller parlamentet her en meget vigtig rolle. Danmark kan have lige så mange ambitioner, vi vil. Hvis ikke der laves fælles europæiske mål, ja, så batter det simpelthen ikke nok. Også derfor er det rart, at vi har en fælles politisk folkevalgt forsamling, hvor et flertal kan sørge for at skabe det nødvendige pres. I næste uge kommer det blandt andet til at handle om Brexit, hvor deadline nærmer sig for at nå en aftale. Og det ser jo som bekendt ikke for lyst ud, når man ser, hvad der foregår lige nu i Storbritannien. Man kan kun håbe, at Theresa May er bedre til at forhandle, end til at danse. Jeg skal mødes med flere britiske ministre og topembedsmænd i Bruxelles næste uge, og deltager desuden i en stor Brexit-debat i København. Meget mere om det, når vi ses i næste uge. Ha' det godt.